Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg er blevet helt tosset med at lege med bånd. Jeg synes, det er en sjov effekt at lave på noget af det, man syr. Det kan flettes ind alle vegne. Her har jeg sat det på en lille pigekjole, en fin julekjole måske, som får en ekstra effekt her af forskellige bånd. På den bluse, jeg selv har på, har jeg sat det på skrå og syet sammen op i midten bagefter. Og det giver, synes jeg selv, en rigtig fin effekt. Så du kan løfte din grundmodel på mange måder ved at sætte bånd på, om det er forneden på bukserne, på ærmerne eller som her på forstykket. Men der er selvfølgelig nogle fif til, hvordan de her bånd de skal sættes på. Umiddelbart, hvis det er tynd stof, så skal man lægge riveflisseline under. Og især som her, hvor jeg har taget det på skrå af stoffet, hvor stoffet bliver elastisk, så har jeg riveflisseline under. Men afhængig af, hvis det er en cowboystof til bukser, så er det ikke nødvendigt at have fliseline under. Men lad os prøve at se, hvordan jeg syr dem på. Her har jeg klippet et lille ærme, som ligesom indikerer den lille pigekjole. Og jeg vil gerne have båndene på her forneden i ærmet. Så jeg bruger lige min strygelineal, fordi det er jo vigtigt, at jeg får dem syet på lige. Og den bruger jeg lige til at markere, hvor jeg skal have båndene til at sidde. Jeg lader lige min lineal flugte her med sømmen forneden. Og så bruger jeg simpelthen de her huller, der er i linealen, lige til at strege op. Og afstanden, det passer man jo ind, hvordan det passer i ens mønster. Hvor meget søm man skal have lagt op, hvor højt båndene de skal sidde. Men de her huller i linealen, de er simpelthen nemme lige at tegne op efter, og jeg bruger min strygetus, så jeg nu har en fin linje til at sy båndene på efter. Her har jeg valgt fire forskellige bånd. Nogle er ligesom bændel, vævet, faste bånd. Her er der det, der hedder en agraman, som er sådan meget løs i måden bånden er lavet på. Og her er en zigzaglisse. Og hver enkelt bånd giver lidt forskellige udtryk, både i struktur og hvordan vi sætter dem sammen. Så om man lægger rækkefølgen op, jamen der sidder jeg lige og leger lidt med, hvordan skal de ligge, når jeg lægger dem på. Og det giver faktisk en stor forskel i det færdige udtryk. Her der får jeg lidt for meget struktur i toppen og lidt for fladt her i bunden. Så jeg skal lige have byttet om på de forskellige rækkefølger her. Så jeg skal have noget glat vævet bånd, og så skal jeg have noget med noget struktur måske. Og så kan jeg tage en glat igen, og så er den grove struktur for oven. Og det kan man jo sidde lige og lege lidt med, hvordan. Og det er jo også tit, man griber i skuffen og finder nogle båndrester, og det kan give nogle utrolig sjove kombinationer. Men nu tror jeg er klar til at sy dem på. Jeg har trådet min maskine med en usynlig overtråd. Det er denne her nylontråd, som er ganske fin og tynd, og den findes her i den lyse klare, og den findes også i en mørk klar farve, altså en røgfarvet. Og det gør, at jeg kan sy hen over alle båndene, uden at skal skifte farve, om det nu er rødt eller grønt, det jeg syer i. Så den klare tråd gør, at jeg bare kan køre igennem alle farver på én gang, så jeg ikke skal sidde og skifte tråd. Det synes jeg er befriende. Så den har jeg trådet min maskine med, og her er det en almindelig 80'er universalnål, jeg syr med. Så findes der forskellige trykfødder, der kan gøre det nemmere at styre ens bånd. Og der skal man lige prøve sig lidt frem efter, hvad type bånd man syr i. Her har jeg en kantstikningsfod, som har sådan et meget fint styr på bunden her. Og den kan jeg bruge her, når jeg syr det her bændelvævede bånd, altså det faste bånd på. Jeg starter med at lægge mit bånd lige ned, så jeg dækker min markering. Og så skal jeg placere trykfoden. Så kanten her af trykfoden, den ligger lige op af båndet. Så skal jeg lige have rykket min nål et par trin til højre, og det kan jeg gøre på min position. Der flytter jeg simpelthen lige nålen til højre. Og jeg sætter også lige min stinglængde op på 3,5 mm.
Så skal jeg se, om jeg kan få lov for kameraet her og se, hvor langt over jeg er kommet. Jeg skal lige lidt længere over. Der. Og så sørger jeg simpelthen for at dække mine streger lige med båndet. Og så læner jeg mig op af båndet med sporet her. Jeg kan selvfølgelig også bruge en helt almindelig trykfod, men de her trykfødder giver altså lige sådan et jævnt forløb. Ned og dæk stregerne. Og man kan godt tro, når man kigger bagved, at man slet ikke har syet noget fast, fordi tråden er usynlig. Men må man ikke, det sidder fast. Så kommer jeg hen til enden her, og så stopper jeg lige med nålen nede og drejer. Kører op til den anden side af båndet. Og så passer indstillingen jo her på den anden side også, og så kører jeg turen tilbage. Nu er der fin spot på kameraet, så der kan I nok fornemme lige den klare sytråd lige skinne en anelse i lyset her. Men jeg synes, det er snildt, at jeg ikke skal tænke over, at jeg skal skifte trådet fra det ene bånd til det andet. Sådan her. Og så sidder båndet rigtig fint på. Man fornemmer ikke nogen stikning, der forstyrrer det flotte mønster i båndet. Så er jeg klar til den næste, og det er jo zigzaglissen. Og den skal jeg jo ikke sy op og ned i buer her. Der syr jeg bare her hen igennem midten. Så det kunne give mig mening at bruge min åben tåfod. Så monterer jeg min åben tåfod. Det er den, som slet ikke har noget her i midten, som gør, at vi kan kigge helt ind til nålen, når vi syr. Og det giver rigtig god mening, når jeg skal sy i en zigzaglisse. Så nu placerer jeg min zigzaglisse, så buerne lige rammer kanten af det første påsyede bånd. Og så syr jeg her hen i midten. Jeg flytter lige min nål ind i den midterste position igen. Og igen her får jeg glæde af den usynlige tråd. Så buerne her støder jeg lige ned til båndet. Og så kører jeg bare her hen i midten igennem zigzaglissen. Og i det her flotte glimmer her, der skal tråden nok forsvinde ned i glimmeret. Man ser slet ikke påsyningen. Så her kommer kun én påsyning her hen i det her bånd. Så syede jeg lige nummer to bændel på samme måde som det første bånd her. Og så har jeg her den her agraman, som har den her sjove snørklede rille her. Og der kan jeg også godt nøjes med at sy ind i midten. Herinde i midten af agramanen. Og man får helt gemt sømmen hernede inde i midten af det snørklede. Og det er rart at have den her åben tå, så jeg kan fuldstændig se, hvor jeg er henne på båndet. Der er ikke noget, der generer ovenover trykfoden. Og så kører jeg her, og det er godt at have den der lidt gode, lange stinglænge, som vi kommer godt frem af her. Sådan der. Så fik jeg sygt flere bånd på her. Og en agraman. Og så er det jo bare og blive ved, til man synes, man har den bredde på borden, man gerne vil have. Så her har vi en lille oplægning, der skal holdes ind og får nu en fin, flot bord rundt om ærmet. Så lynhurtigt fik jeg det her lidt tamme stof peppet op med en super flot bord. Det er altså virkelig sjovt at sætte bånd sammen. Og bare gribe ned i skuffen og se, der ligger garanteret nogle spændende rester nede i skattekisten. Så rigtig god fornøjelse med at pynte op med flotte bånd.